Hej og velkommen til den her vlog, eller hvad man kalder det. Ja, jeg er ude at gå i dag i regnvejr. Det er dejligt. Og det er fordi, jeg skal mødes med en af mine venner. Ja, jeg har venner. Men det er en, jeg også laver YouTube med. Ja. Kender I måske godt. Mille, for at have, ja, for vores body and, hvad var det, Foxy and Body kanalen, ja, det er det, den hedder. Så, den skal mødes med i dag, og vi skal bare hygge, så, ja. Ja, det bliver bare super fucking fedt, mand. Oh, det er fucking godt. Men, og det regner. Fedt nok, det her. Meget fedt. Og går, og går, og går. Det er sådan noget meget, meget hyggeligt, det her. Men meget hyggeligt at gå og optage, mens jeg går. Men det er ikke så godt på min telefon. Ja, jeg optager på min telefon, men det kan man nemlig ikke se. Ja, det tror jeg faktisk godt, man kan. Jeg har ikke et professionelt vlogging-kamera. Jeg har bare kamera. Oh. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver der. Nej, for... Funken! Jeg tror ned i en bandpyt, men... Heldigvis er der ikke sket noget med en sko. Det er pisse irriterende, at man skulle træde sig ned i sådan noget. Nå, jeg vender tilbage. Nu har vi lige taget imod hende. I er så sød. Hej, Mille. Hej. Hej. Hallo. Ja. Vi er kommet tilbage. Hjem. Emil. Eller hjem og hjem. Om vi kvæder. Eller vi spiller. Nej, jeg mener spiser. Hvor er det chokolade på? Scones. Hvad kan du tage om? Eventyrbotter. Eventyrbotter. Ja. Eventyrbotter. Mm, vi skal til at finde en film, vi skal se. Hvad hedder den? Jeg skal freaking bare kunne vide. Kan du se den her? Den er så langt, så vi har kan du finde den igen. Vi bliver nødt til at se den. Kan du se den? Jeg har aldrig set den. Kan du se den? Skal vi måske finde noget andet? Den er god, og den er gammel, og jeg elsker den. Please, kan vi se den? Tja. Yes. Jeg har ikke set den før. Jeg leder efter den film i sådan. Det smager godt, de her. De smager faktisk godt. Ja, det er godt anbefales. Mm. Find den nede i din lokal. Det smager pisse godt. Nej. Jeg skal have mig en ny af de der tripods, eller hvad? Hvad hedder de? Hvad hedder sådan nogle? Sativer? Ja, sativer. Nej, du har bødt, hvad du har brug for. Nej. Ja, det er et godt spørgsmål, jeg kan vende for. Selfie stick, det var det. Det er bedre. Sådan en selfie stick, ja. Okay. Ja, det var din julegave til mig, hvis du kunne finde en. Ja. Det, ja. Ja. Tak. Jeg giver dig en skærm, og jeg får en selfie stick. Jeg må se på at skænde på, hvor meget man har brugt til. Vil du have? Ja, det værste, vi har, altså det bedste er, at vi har ikke engang købt skærm, du får. Bare en, vi får for min fars arbejde. Mm-hmm. Men det gør så fedt nok. Ja. Og det, og hvis, altså, hvis de ikke skal bruge til noget, så bliver de smidt ud. Mm. Bare en god lyd her. Det kan jeg anbefale. Mm. Hvor er det, man? Dansk lyd. Hvad? Dansk lyd. Skal vi undertekste på så? Nej. Ej da. Disney Plus. Superfilm. I de klareste nætter. Du er altså for gammel, den der film, ikke? Oh. Skal jeg lave en timelapse af, hvor vi ser? Lave en timelapse. Og vent, jo. Lav det. Men jeg skal kigge meget sur på min mor og sige, at jeg skal have den, hvad hedder det, den der... Okay. Nu lover jeg, at man får sådan en redigeringsprogram. Det er sådan en redigeringsprogram, som hedder... Hvad det hedder? Det hedder Filmora, ikke? Mm. Jeg vil virkelig gerne have det, men jeg har ikke også den. Her de sidste par dage har jeg vil vlogge lidt. Jeg har bare ikke vildt. Jeg har ikke kunne finde noget at vlogge. Jeg tror, jeg får glad for dem her.
De smager pisse godt, de her. Sidder vi bare. Og så bare hygger totalt, man. Ja. Jeg finder lige grad til at lave en timelag. Den er bedre, for den kan stå op. Og timelag? Ja. Er vi så fint? Jeg laver en timelag. Nå, ja. Det bliver da hyggeligt, ikke? Det er ikke noget, jeg har prøvet at forsøge mig før. Men jeg tror, jeg kan finde ud af det. Det håber jeg. Men det finder I ud af. Hvis der ikke er nogen timelapse i den her video, så er det højst sandsynligt, fordi jeg ikke har kunne finde ud af det. Yeah. Men vi ses. Eller, det gør vi jo egentlig. Ja. Og ja, husk, husk min vigtig lektion til dem, der sådan. Husk at drikke cola. Det er sådan for maven. Spørgsmålet er, hvis der er noget dårligt mave. Det er det faktisk. Cola startede... Hvad? Oh, ja. Cola startede som medicin, jo. Så er det som at være medicin, det. Ja, der er ikke mange, der tror på. Ja, det er ikke mere. Ja. Du har sat den her, tror jeg. Ja, om lidt. Se, vi. Yay. Hey. Yay. Yay. Og det gør sgu ikke noget, folk kan se. Ja. Fordi jeg har ligesom lavet, for vi har ligesom lavet en sketch. Lige herude, mand. Wow. Vi har lavet en sketch lige her, og vi skal cykle jo. Wow. Cykle. Wow. Det bliver vådt. Wow. What? Det regner ikke. Skal det blive wet? Nej, det er altid sådan. Wow. Jeg kan ikke. Jeg skal have panik. Sådan. Så jeg er ikke fancy ud. Hvad er det, Kassi? Jeg glæder mig til at få en selfie. Selfie-stick. Selfie-stick. Det er bedre, det er billigere end sådan en, kan man sige, lidt billigere end en... Jeg føler, at den der slår dig ihjel, den sidder på mig. Okay. Vil du... Hvis jeg får det der redigeringsprogram, som vi lyder med at snakke om, ikke, så vil jeg rigtig gerne redigere dine videoer for dig, hvis det er. Oh. Fordi det bruger jeg måske en time eller to på, men det er sådan, det bliver godt. Det ville faktisk være fedt, hvis du kunne det. Yeah. Så lægge den... Du skal have GoPro i et eller andet tidspunkt, Philip. Prøv at tænk på det. Ja. Sådan en lille GoPro på, mens vi cykler. Åh, oh, det var fedt. Det er fedt om sommeren. Yeah. Ja. Eller tager du den ud sådan ud? Ja. Prøv at se, hvor fedt. Jeg ved ikke, om det passer. Ja, ja, ja. Det kan jeg godt gå ind og... Vi sætter den op. Ja, jeg tror, det er fint. Tror du ikke, den er lidt for lav? Nej. Er den ikke for lav? Den bliver aldrig for lav. Nå, oh, nej. Jeg er sådan en lille person, okay, med den. Lille person? Den ikke dømmer. Er I glæder mig til at få... Jeg skal sige, oh, nej, jeg knapper. Jeg brugte lynlåsen en enkelt gang i går, ellers har jeg brugt den helt over. For det her kamera har egentlig... Den optager egentlig fucking god kvalitet. Ja. Nå. Nå, men vi vender tilbage, hvor vi har købt et selfie-kamera. Eller i butikken. Eller til den her bane, når vi er ude ved butikken. Åh, ja. Ude ved butikken. Ses. Så er vi tilbage. Ja. Yay. Vi er lige kommet tilbage, og jeg er i gang med at pudse Milles briller. Ja, så det er eneste måde, jeg kan se på det igennem telefonen her. Jeg tror, den ser... Lige meget, den ser bedre, end jeg gør. Jeg skulle til at sige, den ser ikke nær lige så godt, som jeg gør. Så tænker jeg, mig. Yay, briller. Bare for hvad hedder reference. Fordi jeg ved ikke, om din telefon også gør det nogle gange. Der. Ej, det virker ikke. Hvad er det? Kan du se? Ja. Mange tak. Tidlig jul. Glædelig første dag i jul. Glædelig første dag til lykke. Glædelig første dag til lykke med julen. Hej da. Da da. Jeg er sgu da værste i hjemme. Hvad er det her? Nåååå! Til telefonen, sådan en lydstik er der på. Åh, du har det faktisk, lol! Det er min. Ja. 79 kroner, det gik fint. Jamen, næste der, hvor højden skal være. Hvad er det, kan man godt have? Hvor langt kan man blive? Nå, men skal vi ikke teste den? Ja. Kan du? Ja, det kan man godt gøre dig. Ja, ja, det ved jeg godt, men... Okay, ja. Skal vi teste den? Ja. Så fik vi den på. Og den fungerer. Den fungerer faktisk...
Ganske godt. Yeah. Yeah. Ej, den fungerer faktisk. Den er meget bedre end det første runde. Ja. Hvad ser det ud? Det ser godt ud. Det er godt. Nå, ja. Den der timelap der, den skal sgu nok komme. Ja, ja, ja. Ja, ja. Burde det ikke være dig, vi sådan ligesom... ja. Skal vi ikke have noget guf? Jo. Jeg ved med. Jeg får, må jeg godt fucke lidt rundt med, hvordan man blunder den står og sådan noget? Ja. Okay. Okay, okay. Nå, ikke så svært at rette tilbage. Oh my god. Åh, hvor cool! Jeg skulle til at sige, hvorfor er vi ikke glade? Hvorfor ikke købe? Hvorfor har jeg ikke købt to og sådan noget? Så kom jeg i tanke, men det kan jeg ikke. Jeg er ikke råd. Ja, ja, jeg kommer, jeg kommer. Hvor er det forskelligt der? Kom på. Ja. Sådan. Hvad er det her? Vil du kunne holde, hvad hedder det, sådan den her på en stativ? Hvad? På en, vil du kunne holde den her på sådan stativagtig ting? Så ligesom sådan hold... Åh, oh. Oh, så ligesom sådan holder på stativet, og man bare sådan... Sådan ligesom holder sådan her, fordi det kunne virkelig godt til sådan noget timelapse-pis. Ej, ikke rigtig timelapse, men sådan en forskellige ting, hvor du gerne vil filme op fra og ned. Okay. Men altså, jeg kommer jo til at lave en timelapse. Ja, yeah, rigtig. Really. Mastermind behind the popcorn. Mastermind. Behind popcorn. Nej, vi har ikke selv lavet. Vi har ikke selv poppet dem. Wow. Det gider vi selv der, ikke? Nej. Nej, det er for det. Anyway. Popcorn. Det ser slet ikke messy ud, men yay. Det ser meget messy ud. Det er fint. Time up. Time up. Yay. Time up.